Lad os prøve at se nærmere på, hvordan man kan vurdere størrelsen af en fejl i det, man laver en linearisering. Og hvis man skal lave en linearisering, så bruger man opskriften her med at sige, at linearisering af x er givet ved den funktion, man skal linearisere, evalueret det punkt x0, som man laver linearisering omkring, plus den første afledte af funktionen i samme punkt, altså x0, ganget med, hvor langt vi er gået væk fra det punkt, vi lineariserer omkring, altså x minus x0. Og det vi så er interesseret i, det er, hvor stor vores fejl er. Lad os bare kalde vores fejl for e af x, som så er givet ved den rigtige funktionsværdi minus vores linearisering, altså vores approximerede funktionsværdi. Så vi skal se, om vi kan finde et udtryk for, hvor stor den her e af x er, når lineariseringen er givet på den måde, som den er her. Så det er vores opgave nu. Og hvis vi bare giver os i kast med det, så kan man udlede, at størrelsen af den her fejl, når man approximerer værdien x, den er givet ved, og så skal jeg lige have skrevet det rigtigt op. Den dobbeltafledte af funktionen beregnet et eller andet sted, delt med 2, og så gange med, hvor langt vi er gået væk fra punktet. Sådan her. For et eller andet punkt, som vi skriver som store x. Og store x, det skal ligge i mellem det punkt, vi har linearet om. Altså x0 og det punkt, vi approximerer. Så vi kan egentlig ikke sige det helt præcis, hvor stor vores fejl er, men vi ved, at fejlen vil have den her størrelse. Nå, hvad hun stiller man op med et udtryk i stil med det. Og lad os lige prøve at se på, hvor den egentlig kommer fra, det her udtryk. Og så bagefter ser på, hvordan vi kommer til at bruge den i praksis. Godt. Hvis vi starter med at sige, jamen, hvad er udtrykket for vores fejl? Det var ex. Det var vores funktionsværdi minus linearisering. Og linearisering har vi et udtryk for, så lad os prøve at se, hvad vi kan få skrevet op her. Linearisering, det var så funktionsværdien i x0 plus og så den afledte af funktionen også i x0 gange med hvor langt vi er gået væk fra x0. Sådan der. Godt. Det her udtryk, der er der lige en størrelse, vi skal være opmærksom på. Fordi hvis vi ser på fejlen ved x0, så er den lige præcis 0. Fordi indsætter vi x0 i funktionsværdien, så får vi f af x0. Som vi så trækker f af x0 fra, der kommer fra linearisering. Og ledet her med den afledte, det går også ud, fordi vi har x0 minus x0 herover. Så alt i alt så bliver fejlen i x0, altså det punkt, vi lineariserer omkring, den bliver 0. Og det kommer vi til at bruge lidt senere. Det næste, vi så kan tage fat i, det er ved at differentiere udtrykket, vi har herop, eller egentlig det udtryk, der står her med hensyn til x. Og det giver os, at den afledte af fejlen er lige med den afledte af x minus f af x0. Det er en konstant. Der er ikke noget, der afhænger af x her, så den forsvinder. Og så har vi minus f mærke af x0. Det er også en konstant, hvor vi ganger x på. Og det bliver så noget med minus f mærke af x0. Og når vi differentierer den sidste del her, så får jeg bare et tal. Så hvordan fejlen i vores approximation ændres, det afhænger af den afledte af vores funktion, og hvordan den ændrer sig i forhold til det punkt, vi har lineariseret omkring. Det giver også god mening. Har vi en funktion, der ændrer sig meget omkring det punkt, vi lineariserer omkring, så får vi ret hurtigt en
fejl af en vis størrelse, har vi en funktion, der ændrer hældning meget langsomt, så har vi en approximation, der egentlig holder ret godt i et stort område. Så det er det udtryk hernede, der fortæller os lidt om det. Sådan. Godt. Og så hiver vi et specielt stykke værktøj op af kassen, hvis man kan sige det sådan. Vi har tidligere set på det, der hedder middelværdisætning, og nu skal vi bruge det, der hedder den generaliserede middelværdisætning, for at kunne komme videre med det her. Og den skriver jeg lige op. Det tager lige et øjeblik. Yes. Og den siger egentlig kort og godt, at hvis man har en eller anden funktionsværdi, eller to funktioner, f og g, og man beregner størrelsen f af b minus f af a, delt med, og så den anden funktion, g af b minus g af a, sådan der, så findes der et eller andet punkt mellem a og b, hvor udtrykket for den her størrelse f mærke af c, delt med g mærke, jeg skal se og ikke x, at de her to udtryk har præcis samme størrelse. Så langt så godt. Og vi ved også, at c skal være mellem. A og b. Så det er simpelthen den generaliserede middelværdisætning. Og for at det her gælder, så skal både f og g være det, man kalder glatte funktioner. Altså, der må ikke være nogen knæk, og de skal også være sammenhængende. Og det er også nogle, eller de to krav kommer også til at gælde for de funktioner, vi så skal lave taleudviklinger omkring. Hvis vi skal estimere fejlen, så skal det være en glat sammenhængende funktion. Eller så er det, vi udvikler nu, det kommer ikke til at gælde generelt. Nå. Lad os prøve at se, om vi kan få opskrevet nogle ting på passende vis, og se, om vi kan få sat det ind i den her størrelse. Ja. Godt. Det, vi kommer til at benytte nu, det er en lille smule uheldig notation fra min side, for jeg har brugt f af x om den funktion, vi skal se på. Og det erstatter nu med i af x, som er vores fejl i udtrykket. Sådan der. Og g af x, det er der nogen, der på et tidspunkt har fundet ud af, at det var en rigtig god idé, hvis man sætter den til at være lige præcis den her størrelse. X minus, og det skal ikke være a, det skal x minus x0. I anden, sådan der. Og så lad os prøve at sætte alt det her ind og se, jamen, hvad kommer det egentlig ud af det. Så hvis vi først sætter det ind her på venstre siden, så har vi e i. Ja, så laver vi også lige, at a, det bliver den, vi kalder x0. Ja. Og b, det bliver så det punkt, vi laver approximationen omkring. Vil jeg lige at kalde t. Forhåbentlig giver det mening lige om lidt, hvorfor jeg har gjort så. Så vi skal have den øvre grænse her, altså f af b bliver til e af t minus. Og så har jeg f af a, eller det bliver så e af x0, som vi så skal have delt med. Og så havde vi den her funktion g af t, så der har vi t minus x0 i anden minus, og så den nedre grænse, det er så x0 minus x0 i anden, sådan der. Og det skulle så være lige med, og så den afledte af den her funktion, altså i mærke af det her punkt, og lad os bare kalde den for store t, delt med, og så tilsvarende for g-mærke, også er stort t.
Så lad os se, om vi kan få omskrevet det her lidt. Noget af det, vi havde fat i tidligere, det var den her fejlen i x0. Den var 0. Fordi sætter vi den ind, så gik alle tingene ud. Og tilsvarende hernede i nævneren, så har vi x0 minus x0. Det giver også 0, så det går også ud med hinanden. Så det vi egentlig står tilbage med, det er, at vi har fejlen i det her punkt e og t, delt med t minus x0 i anden, skal være lige med. Så det udtryk, vi har fat i herover, den afledte af fejlen. Og hvis vi skal skrive den afledte af fejlen, så lad os lige prøve at... Den havde vi også fat i før. Det var den her f mærke af x minus. Yes, så der havde vi f mærke af x minus f mærke af x0. Så langt så godt. Og det der stod hernede i nævneren, det var så den her g af x, vi skulle differentiere, så skulle vi sætte t ind. Så to tal ned foran, så t minus x0. Så det udtryk, som vi er nået hertil. Og hvad sker der mere? Jo, så så bemærker man, at det der står herovre på højre siden, det faktisk er på stort set samme form som det her udtryk for, som hvor vi kan bruge middelværdisætningen igen, så den anvender vi en gang til. Så i stedet for f mærke af x minus, altså hvor jeg så har x og x0 som de to grænser. Og der skulle ikke stå x, der skulle stå t her. Jeg skal lige se, om vi kan få fikset. Ja, fordi det var e og t. Så det var t, der skulle ned her. Så hvis vi bruger middelværdisætningen herover på den her side, så får vi, at den dobbeltafledte af vores oprindelige funktion. Lad os bare kalde den for C. Ja, og så delt med, og så den afledte af den her nede. Det er så 2. Fordi vi differentierer t. Vi skulle differentiere både for oven og for neden med hensyn til t. Så får vi det her. Og der må lige skrive venstre side ned også. Med et fejl i punktet t. Og t minus x0 i anden, det var så givet ved den her størrelse. Og det vi mangler, det er, at vores c er mellem. Og så havde vi store t, eller x0 og store t. Godt. Så nu har vi et udtryk, der siger, at vores fejl i e af t, den kan vi isolere. Så kan vi flytte det andet over på den anden side, hvor vi så har f dobbeltmærke i det her punkt c, delt med 2, gange med lille t minus x0 i anden. Og det er vores udtryk for fejlen, også den jeg fik skrevet op lidt tidligere. Det der så gælder for, hvad er det for en værdi af c, vi skal sætte ind her, der skal vi lige prøve at holde styr på det, fordi t var mellem x, 0 og x. Og den her c var mellem, og det må så være, skal lige se, det var store t og x, 0. Og det betyder, at den her lille c, eller ja, det betyder, at lille c, den må også være mellem x0 og x. Så vi kan bestemme, hvor stor fejlen er ved at se på den her størrelse. Og så finde en eller anden passende værdi at se. Og det er jo så lidt det, der er udfordringen i den. Men vi har en udfordring, fordi
Vi ved ikke, hvor C er. Og så er spørgsmålet, jamen, hvad gør vi så, når vi ikke kender C for det her udtryk for fejlen? Så lad os prøve at se nærmere på, hvordan vi kan håndtere den situation. Yes. Og ideen er egentlig bare at sige, okay, hvor stor kan den her blive? Fordi så ser vi på, hvad der kan ske i værste fald. Så hvornår har vi den størst mulige fejl, når vi ved, at udtrykket for fejlen er givet ved det her? Jo, det har vi, når den størrelsen af den dobbeltafledte er maksimal i de områder, hvor vi ser på den dobbeltafledte. Og det vil altså sige, at C skulle være mellem x0 og t. Og så bruger vi den. Og da jeg lige nu er ligeglad med fortegnet, eller fortegnet på fejlen, så derfor tager jeg den numeriske værdi af den dobbeltafledte af den her funktion. Så vi skal finde den maksimale værdi af f dobbeltmærke, den maksimale numeriske værdi af f dobbeltmærke af c, hvor c er mellem x0 og x. Så der kan vi prøve at se, om man er i stand til at bestemme den dobbeltafledte, og så derefter bruge den til at estimere, hvor stor bliver fejlen. Godt. Efterfølgende så tager vi lige nogle eksempler med det her, for at videoen ikke bliver alt for lang. Så det vender jeg tilbage med.